Jeg sagde det før. Du sagde det med K. 250.000. Har du det? Nej, det har jeg slet ikke. Nej, det er den mit opgradering koster. Og så hvis jeg får den opgradering, så kan jeg livestream. Ja, det kan jeg nok godt lige. Jeg kan jo bare livestream for dig. Altså på sender din skærmoptagelse til mig. Nå, kan man? 100. Og så min computer kan sagtens trække, min er i7. Mm. Ja, hvis den får den nye processor der, så kan den godt trække det. Godt kunne. Ja, det burde den godt kunne. Den er ret god. Nej, det var den er den er blok. Okay. Nej, ikke blok. Jo, det er fucking godt. Så den er ikke blok, så den er noget heller. Ja. Ja, man skal også have chests i Paradise. Ja. Ej, så der kommer der en og killstiler mig. Ja, fik dem. Alle sammen? Ja, ja, det var nemt, det var bots. Der er et big her, hvor jeg lige skal tage. Ramlet i 57. Nice. Jeg kommer nu. Hvorhenne? Sådan der om bag. Nedenunder. Han riftet. Jeg tager den. Ikke gå efter, ikke gå efter, ikke gå efter. Hvorfor da? Nej, jeg tager den. Jeg kan bare lige komme op i luften, så kan man lige explore lidt. Ja, kom op med dig. Åh, de der ramte mig på 50. De pros dem der. Ja, headshot en. Ja, det, vi har dem her, de er low. Hvorhenne? Vi har dem, det gør der. Ja, ja. Easy peasy. Arh, døle er ikke helt ringe. Ja. Yeah. Så de tager nok så der som der op til der. Nå ja. Så skal også holde den her. De derovre. Ja, ej, skadet om 11. Hvad er det for noget pis? Han er skadet 81 og 140. Jeg skal have 60. Skadet 100. Ja, død. Død han? Blev lukket. Ja. Hvad laver han nu? Der er nogen der flyver på mig her. Kommer. Det lander på mig, det lander på mig. Jeg kommer. Er en lock her? Nej, han er ikke helt lock. Lidt tæt på at dø. Jeg kan stå der. Fuck! Jeg skal tage ud med spil! Der er bag os. Hvad sker der med... Det er blevet fullscreen. Ej. Det havde jeg på tre skærme. Jeg kommer her til at rykke over på de andre skærme. Ej, Alexander. Jo. Fucking hell. Den er okay med mus og tab. Rører jeg ud af spillet, så rører jeg over på min second skærm. Ja. Hvor når jeg så tager musen ind igen, så rører jeg skærmbilledet fuldt skævt. Ja, den er ikke god. Jeg vidste.
Hvad så, det er Flashy.dk her. Velkommen til en ny Fortnite video med Barkman, og i dag har vi fået 13 kills. Ej, vent lige, vent lige, vent. Nemt. Hvad så der, mand? Nemt. Hej, mor! Giv mig noget udfordring. Smid en AR. Nej. Det er meget vigtigt, at han er AR. Jeg fandt lige ud af, at jeg ikke kunne undvære den. Nej, det kan du ikke. Du kan ikke undvære en AR. Jeg plejer at bruge... hvis jeg finder en kompakt FMG, og jeg har en blå... hvad er det? AR, så tager jeg en kompakt FMG. Nå. Og der er nemlig to hold tilbage. Nej, der er et hold og dig og en. Ja, det var det, jeg sagde. To hold ud over mig. Og hvad? Nej, det er der jo ikke. Der er fire tilbage i alt. Det vil sige, der er et hold, dig og en anden alene. Ja, så der er også to hold ud over mig. Det er et hold. Nej, du kan ikke regne. Der er tre ud over mig, og det vil sige, at duo. Ja, så er det sjovt nok. Hvad mener du? Så er der jo to hold tilbage ud over mig, og det er tre i alt. Ja, hvor det indhold så er min person. Der står en af pika konstant, og jeg kan bare ikke finde noget at ramme ind. Du kan ikke finde noget at ramme. Er jeg dårlig eller sådan noget? Så dårlig. Skud op dog. Oh. Det var godt, den lige viste den person. Og jeg skal rykke mig nu. For jeg vis... Nå, jeg kan godt vise dig, men... Nå, fuck, du kan nemlig få. Er det ikke engang zonen? Oh my god. Ham der, han tror, det døde, står med, tror, hans spil crashet. Det er dejligt. Ja, det gør han. Der er tre tilbage nu. Et hold af dig. Oh, fuck. Bare også, fuck. Åh, han blev ikke derinde. Nej, det tror jeg ikke. Tag den. Over på Ashrap. Hvad laver? Der rammer den træet. Hvor heldig har man lov til at være. Hvis jeg ikke har den her, så dræber jeg mig selv. Fucking dårlig. Bare send trap i bunden og edit hele bunden ned. Foran dig, bag dig, bag dig, bag dig. Ja. Storm. Ud. Nice. Fuck, det er dårligt. Fuld bucket. Ja, ja. Bare gå for high ground, du tager for hurtigt. Åh, oh, fuck. Fuck, Mike. Højre. Hvad laver jeg? Fuck! Hvor var de dårlige, dem der? Og jeg blev bare ved med at bokse mig selv inden, og så... Ej, det er pænligt det der, jeg kan ikke holde det ud.